into my world. Won't you come on in? Hej, mit navn det er Stig Ulriksen, og welcome to my world. I denne uge har jeg fået besøg af en coach. Ja, udover coach, så er hun også kostvejleder, foredragsholder, forfatterinde og meget mere. Hendes navn, det er Henriette Søvind. Hun har skrevet den her bog her, som vi skal snakke lidt om i dag også. Velkommen til, Henriette. Tak. Og du kastede dig ud i at være coach for omkring 10 år siden. Hvad var grunden til det? Jamen, grunden var til det, at jeg havde været et sted, hvor jeg havde callcenter, hvor jeg havde coachet 60 medarbejdere. Og jeg kunne se en udvikling, og jeg kunne se, at der er mangel på at lave strategier for folk. De har det svært ved, og så egentlig kan jeg se, at man bliver gladere af at blive coachet. Altså, jeg er selv en, der coacher mig selv meget til at komme til at nå de højder, jeg vil nå. Ja. Hvad er en coach? Hvad er coachens opgave? Jamen, når jeg beskriver det, så beskriver jeg det så om, at en coach manipulerer med hjernen, så den får en selvforståelse af, hvad er det egentlig, man har behov for, og hvor er man gerne vil hen af, i stedet for, at man har alle de input fra hele verden, som kan være en barriere for en. Så når jeg coacher, så forsøger jeg simpelthen for at få folk ind i selvet, kan man godt kalde det, og kan mærke efter, hvad er det egentlig, jeg har brug for, og hvad er det, jeg gerne vil, og det er ikke, hvad andre gerne vil, jeg skal gøre. Og der kan jeg forestille mig, at der er flere hundrede forskellige muligheder, når folk så skal coaches. Er du så en ekspert i det, altså at få de her ting frem, eller kræver det nogle gange, man skal ind på de her specielle, snævre, snørklede veje, som et menneske nu engang kan rumme? Jeg vil sige, der hvor jeg er ekspert, det er i kvindesind. Det er det, jeg har taget fast omkring. Det er, jamen, hvorfor tænker kvinder, som de gør? Så det er, når jeg kigger på de kvinder, vi har i Danmark, så er jo ikke, fordi de ikke er intelligente, de ikke bliver ledere. Det er heller ikke, de ser heller ikke sådan dårlige mødre. Men jeg ser nogen, som føler sig dårlige og ikke får gjort de ting, de gerne vil. Fordi det er en følelse, de tror, eller det er en følelse, de har, fordi de tror, at andre tænker noget andet om dem, end det, de egentlig er. Altså, det er meget med, at vi bor over i andre. Det er det, som er det største problem i Danmark, vil jeg sige. Men det her med at være coach og skulle bruge en coach, det kan man også godt bruge, selvom man egentlig hverken har mindre værd eller noget som helst andet, ikke? Ud fra det, du sagde indledningsvis med, at for at opnå et mål. Fordi vi har det jo med at være indgroet i vores vaner. Vi er indgroet i de ting, vi har lært i barndommen. Vi er indgroet i selvfølgelig også, at vores forældre har fortalt os det, vi kan og det, vi ikke kan. Føler du også, der er folk, der kommer til dig, hvor de siger, jeg befinder mig på det her lederniveau, eller kvinder, jeg befinder mig på det her lederniveau nu, men jeg kunne godt tænke mig at komme lige et skridt højere op. Det er ikke, fordi jeg har mindre værtskompleks eller noget som helst andet, men jeg har brug for en eller anden, der kan få mig det sidste stykke. Ja, det møder jeg også. Også fordi jeg især har lavet til min coachuddannelse, eller og til det, jeg laver, der har jeg lavet noget, der hedder livsdesign, så man egentlig designer sit liv ud fra det, man gerne vil opnå. Så det er jo sådan nogle gange, at man gerne vil opnå nogle højder, men der kan være nogle barriere. Så jeg har enormt mange iværksættere også, altså nogen, som der gerne vil starte egen virksomhed op. Og det er det der med at få fodfæste i, hvad vej jeg skal gå, og få lavet en strategi på det. Og så se på, jamen, er der egentlig noget, som der, man ikke kan? Er der noget, man skal coache og sige? Personligt bruger jeg jo selv coach. Altså, jeg er jo ikke blank for at bruge en del kroner på det om året. Og som en bankmand, han siger, det er nok de bedste penge, du nogensinde har givet ud. Det er til coachen. Så det er jo dejligt at vide. Fordi det er jo netop der, hvor man kan rykke. Og man, jeg tror også med en coach, der er ligesom, når man kommer frem til at finde den rigtige coach, så når man har lavet en aftale med en coach, så får man også mere lyst til at bevise, at man kan. Så for mig, der bruger jeg coachen til, at der er en tovholder til, at jeg kan nå et skridt længere. For eksempel har jeg haft det på min bog. Der har jeg haft en coach på i starten, for at sådan helt at være drivkraften, så jeg lige fik sendt de første kapitler, fordi det kan også godt være sådan lidt, man sidder derhjemme, og man går lidt i stå, og man kan, ja, lige lidt presset. Men Henriette, når du siger coach til at kunne skrive en bog, så tænker jeg, det kan jo ikke være en almindelig coach. Det må så være en, der har speciale i at skrive bøger. Det var det ikke for mit vedkommende. Jeg har en, som der lever af PR, som er journalist, som har skrevet artikler, men ikke skrevet bøger. Og
det, der var godt ved ham, da jeg brugte ham før i nogle andre, i noget andet regi, kan man sige, hvor jeg havde behov for ham i, hvordan jeg skulle markedsføre og hvilken målgruppe jeg skulle have. Og den her tryghed, det var faktisk nok for mig. Altså det var, at jeg havde en person, som jeg vidste, der vidste rigtig meget om mig, og vidste, hvilken udfordring jeg havde, fordi jeg er for eksempel ordblind. Og det er jo selvfølgelig en udfordring, når man skal skrive en bog. Det kan man jo godt sige. Men han vidste, at hvad der skulle til, og så vidste han også mit drivkraft. Altså han vidste godt, det gjorde ikke noget, han pressede situationen, og så ved han godt, at jeg elsker at have fingeren på kogepladen, at det skal helst være sådan, og det, der er lidt smerte til, når jeg skal opnå noget. Fordi det er det, jeg er drevet af. Altså jeg er drevet af at køre helt ud. Så jeg tror ikke, at man nødvendigvis skal bruge en, som skriver bøger, eller har selv skrevet bøger, eller det behøver sikkert være det, men det er rart at have en. Jeg vil nok sige, det er dejligt, at jeg har haft et forfatterskab med, som har læst min bog igennem og tilrettet den. Men der har ikke været coaching på den måde. Overhovedet ikke. Altså, jeg har simpelthen brugt en anden, en sekretær, der er egentlig tryg ved. Ja. Og til afslutning på bogen, så har du sandsynligvis haft styret en redaktør ind, som har kunne finpuste det hele. Ikke? Lige præcis. Sådan en coach, sidder jeg tænker. Jeg har ikke brugt coach nogensinde, men omvendt så har jeg selvfølgelig haft mange i mit netværk, som jo har kunne stille spørgsmål om, om det ene og det andet. Når jeg sådan hører ordet coach, så tænker jeg, okay, det er ikke sikkert min bankrådgiver, og jeg synes, det vil være en god idé, at bruge så mange penge på det. Er det dyrt at have en coach? Nej, det er det ikke. Altså, jeg vil sige, at det er dyrt ikke at have den. Og nu ikke for, at jeg skal sælge noget til dig, men nu tager du også kun af kvinder, så det... Ja, lige præcis. Det er ikke dyrt, fordi at hvis man kigger på sådan prisen, og så den pris, man betaler for, man går rundt, og jeg kalder det at melde for noget. Jeg møder mange kvinder på min vej, som er mellem for noget, fordi de står i et vadested. Det kan være, når børnene er flyttet hjemmefra, eller de er lige blevet skilt, eller de er blevet fyret, eller et eller andet. Og der kan jo være en sorg i det også, altså at man ikke er en del af noget. Men man kommer til at rykke hurtigere, både på job og også i forhold til det der med at give slip på sine børn, eller komme videre efter en skilsmisse. Så jeg tror ikke, man kan sige, at prisen den er høj. Man kan ikke tage det i penge. Man kan sige, at prisen er for høj. Hvis man ikke rykker, så kan man komme ind i noget mudder, og det kan blive en depression og meget andet. Så det er vigtigt at tage hånd om sine problemer. Men summa summarum er vel, at vi mennesker trods alt har en løn i et vist niveau. Ja. Alt afhængig af, hvad vi arbejder med. Og så skal sådan en coach jo tages ud af budgettet. Det er jo ikke noget, man lige kan trække fra som privatmenneske i hvert fald. Nej. Den måde, som jeg har gjort det på, det er, at jeg har, og det er et eksempel, som der er faktisk i bogen, det er, at jeg har valgt, at jeg har kun 24 stykker tøj i mit skab. Primært kjoler, det gør det nemmest. Og så har jeg begrænset det. Og så har jeg nogle andre ting, jeg kører i en billigere bil, kan man også sige. Og det er fordi, at jeg hellere vil noget mere. Altså for mig, der er mindset meget vigtigere. Altså, jeg skulle hellere være lykkelig og så ikke have så meget tøj, end at jeg har købt tøj, fordi der har jeg jo været. Jeg har købt tøj, fordi jeg var ked af det. Jeg har spist, altså jeg har vejet 42 kilo mere, end jeg gør i dag. Jeg har spist, fordi jeg var ked af det. Og hvis jeg kigger på de penge, jeg brugte på at spise og på at købe tøj, for sådan bare at have det nogenlunde, så er det ikke i nærheden af, hvad en coach den koster om måneden og her. Og heller ikke, hvis du tager en dyrere coach. Så der skal nogle citronmåneder til for at komme op i den pris, ud fra hvad du har skrevet i hvert fald? Jo, det skal der. Det skal der nok. Altså jeg tror, at en coach, det er sådan lidt forskelligt. Nu har jeg, en erhvervscoach, de er lidt dyre, men en almindelig coach ligger omkring. Nogle kan man få til 850, og nogle koster 1200-1500, så det er ikke sådan vildt. For en times coach. Ja, lige præcis. Og man siger, hvis det er en erhvervscoach, som jeg bruger, så koster han 3000 i timen. Så det er jo noget andet. Altså der vil altid være, og hvis det er erhverv, så kan man også trække det fra på en anden måde. Ikke? Så det er jo klart. Men coaches... Det, vi arbejder med, det er jo at kigge fremad. Og jeg kender jo rigtig meget til psykiatrien. Jeg har en datter, der er bipolar, og jeg har også en mor, der er bipolar. Og jeg synes jo, psykologer og psykiater gør det godt, men jeg mangler et fundament, hvor vi også giver dem det, hvad er jeg egentlig, og hvad mere kan jeg gøre, end at vi hele tiden er tilbage i sygdommen. Det savner jeg nogle gange. Og det er det, man kan, hvis man mixer det, så bliver det rigtig godt. Jeg har haft rigtig mange, der kommer fra en psykolog, og så siger, at jeg rykkede, når jeg kom herover, men det gjorde jeg ikke ved psykologen. Nej, men du har bearbejdet det.
havde brug for ved psykologen, og så er jeg den, der tager dig et skridt videre. Altså den, der får dig ind i den nye verden. Og det tror jeg, man sådan lidt skal skille af, at det er, at vi kigger fremadrettet, og nogle gange er vi nødt til lige at kigge et lille stykke tilbage, og så kigge fremadrettet. Og hvor lang tid er sådan forløb med en kunde, så at sige, for dig selv som coach? Taler vi om, at når man så vælger sig en coach, så er det sådan set for resten af livet, og så mødes man jævnligt? Eller er det sådan, som man siger, at det her det er et forløb, som måske varer 2-3 år? Altså, jeg har nogen, som der har blevet afsluttet efter et år. Jeg har også nogen, som der har kommet ind 3 gange, og så var det fikset det, de ville have styr på. Altså, det kan være meget forskelligt. Det kommer an på, hvad emnet er. Emnet kan jo også være, at du køber for meget. Altså, du har for stor købelyst. Det kunne det jo også godt være. Så hvis det er sådan en enkelt ting, eller få ryddet op i din køkkenskab, for eksempel, har jeg også haft nogen, som har enormt svært ved at overskue nu, fordi de havde for rodet. Altså, der kan man sige, det kan man godt gøre over nogle gange, og så sender jeg også opgaver med hjem, at man kan lave derhjemme. Så der kan man godt begynde at coache sig selv. Og det er jo heller ikke sådan, jeg tænker også, at man kan coache sig selv ret langt, faktisk, når man først har fundet ud af, hvad er teknikken. Det synes jeg faktisk, man kan. Og reelt set også ved at sørge for at læse nogle gode bøger omkring det, blandt andet, som du selv har skrevet her. Ikke? Jeg har selv læst mange bøger omkring det med udvikling af sig selv, og deltaget også omkring ledelse. Ikke? Og du nævner en ting, der er sjovt, som jeg faktisk har fra en bog, jeg læste for mange, mange år siden. Det er det med at holde ting enkle. Altså nu nævner det med 24 stykker kjoler, for eksempel. Jeg har det med skjorter, jeg har det med bukser. At når jeg går ud og køber nyt, når jeg føler, at nu er det slidt ned, ja, så ryger de andre ud til kirkens korsager, hvis det stadig er pænt nok. Ja. Således jeg aldrig har mere i skabet, for jeg kan godt lide enkelheden omkring det. Det giver ikke noget stress. Og det kan man jo læse sig selv. Ja, og der findes mange fede bøger. Altså, der findes film omkring det. Og jo mindre du... Altså, jeg har sådan kigget på det, og det er jo min måde at tænke det. Det er, at jo mindre du ejer, jo mere ejer du egentlig dig selv. Fordi der er ikke alt det, der forstyrrer dig hele tiden. Og det, nu kan jeg jo se, der er masser af bøger omkring. Det har jeg også. Og jeg har også glad for alle mine bøger, for jeg elsker at læse bøger. Men hvis man går ind i et hjem som mit, så er det ikke, fordi vi sådan har brug for at eje noget. Altså vi har noget, jeg skriver det også i bogen, at jeg kommer af en familie, hvor vi er lidt fattig fine, så jeg kan godt lide det, jeg ejer det godt, så der står næsten altid noget i røven af det. Det er kun min kæreste, der ikke står noget af der, men ellers så er det faktisk min metode der, at keep it simple, også den måde, jeg spiser på. Alt, det gør jeg simpelt, og det skal være let. Altså man kan faktisk godt sige, at jeg er lidt doven på det punkt. Ej, det ved jeg jo ikke. Det kræver faktisk mere at gøre det enkelt. Det er der mange mennesker, som vil give ret i. For de fleste mennesker har det med at fylde op i deres liv på den ene og på den anden måde. Ja. Og så glemme rydde op og gøre det enkelt. Og der findes jo også udtryk, der hedder less is more. Er det ikke noget? Jo. Ja. Men hvornår tog du beslutningen om, at du skulle leve enkelt? Er det i forbindelse med, at du selv startede med at coache? Eller kom det længe før? Jeg tror, det kom helt automatisk, da jeg startede min virksomhed op. Der var jeg nødt til at leve enkelt, fordi jeg startede en virksomhed op, efter at jeg havde været i en virksomhed, der gik konkurs. Og jeg var alene mor med et sygt barn, og havde lige købt en ejerlejlighed, og så tænkte jeg, hvordan kommer man igennem og så starte selvstændigt? Det er sådan, altså de fleste vil sige, at hvad fanden har hun drukket af natpotten eller et eller andet. Men jeg havde bare så meget brug for at kunne klare mig selv. Og jeg fandt ud af noget af det, som jeg synes, der er vigtigt, det er ens kerneværdier. Og en af mine kerneværdier, dem fandt jeg ud af, det var frihed. Og da jeg fandt ud af, at det her frihed, det var så vigtigt for mig, så var det også vigtigt ikke at eje ret meget, for så kan jeg hurtigt flytte, hvis det var det. Og det var også vigtigt for mig, at frihed var overnævnten, så jeg ikke hele tiden... Jeg skal jo tjene penge selvfølgelig med den virksomhed, jeg har, for jeg har en større virksomhed. Men frihed lå over, så jeg hele tiden havde muligheden for, at jeg kunne tage fri. Og det siger jeg på trods af, at jeg faktisk lider enormt meget af arbejdsmani. Det vil sige, at det er mit coke. Altså det er, når folk løber maraton, så går Henriette på arbejde. Sådan plejer jeg at beskrive det. Men hvis jeg bare har friheden, altså jeg kan tænke, at jeg har friheden, hvis jeg vil have friheden, så gør det mig ikke noget. Og det synes jeg er interessant, for det fik mig også ud af stress. Jeg har haft stress. Jeg har været ude for en trafikuheld, hvor jeg faktisk mister hukommelsen, men ved at gøre det mere og mere og mere simpelt, så gjorde det faktisk, at jeg kunne bygge en virksomhed op, på trods af alle de her udfordringer.
Og det tror jeg, at Danmark kunne bruge rigtig meget. Hvorfor skal vi eje så meget? Hvorfor skal vi ikke bare have det godt? Så ja. Det lyder jo meget fornuftigt, må man sige. Ja. Og når du siger de her ting, så kan man sige, du har jo prøvet lidt på dig selv, så når du skal rådgive andre, så har du altså selv været forskellige steder, hvor du har haft behov for egentlig at kravle tilbage op ad stigen igen. Ja. Det er vel også et plus, når man skal agere som coach, at man har prøvet lidt af hver. Så når folk kommer med deres problemer, så har man i hvert fald en mulighed for, når man lytter til dem, at komme med et par råd, eller et par, hvad kalder man det, vejledninger. Ja, altså det gør jeg faktisk ikke. Jeg vil sige, at min opvækst har givet mig sådan, at jeg har en kæmpe empati. Altså jeg vil faktisk sige, at det er sjældent, jeg ikke har den. Jeg kan altid finde noget godt. Men jeg rådgiver ikke med mindre, at jeg sidder med, altså hvis jeg, der er en, der mangler et hus, og jeg ved, at der er et hus til salg, og det er det område, så siger jeg det selvfølgelig. Men jeg coacher på den måde, at det er dem, der skal komme frem til løsningen. Og det er vigtigt for mig, fordi ellers så kommer jeg til at bo over dem, og det kan være en udfordring for mig. Og så begynder jeg at tage dem med hjem. Så hvis man kigger på, at jeg har empati, men jeg tager ikke deres følelser til mig. Hvis jeg mærker, at jeg kommer til det, for det kan jeg godt, især hvis det handler om plejebørn, det er nok noget af det mest sårbare for mig, det er plejebørn. Så siger jeg simpelthen til dem, at nu kan jeg mærke, at jeg lige er nødt til at, jeg skal lige time ud, jeg skal lige have en kop kaffe. Fordi så hvis min hjerne begynder at stikke af med mig, så er det jo fordi, at jeg vil have mine overbevisninger over dem. Så det passer jeg meget på med. Det er en god holdning. Hvor mange har man egentlig plads til, når man sådan coacher? Altså, hvor mange mennesker kan du tage dig af i din coaching i løbet af en uge, eller i løbet af en periode på et år, eller hvordan du ellers regner det ud? Hos mig, der er det... Nu spurgte du, hvor dyrt det var. Og nu skal I ikke tro, det er så dyrt, men jeg har kun 5 af gangen. Altså 5 i en måned. Og det har jeg, fordi jeg også tager nogen ind, som jeg gerne vil være nærværende for. Og det betyder faktisk rigtig meget for mig, at jeg kan huske den enkelte. Jeg noter ingenting, jeg skriver ingenting, jeg husker dem. Og det var det med hukommelsen før, den er meget godt klar. Ja, den er kommet tilbage. Jeg har simpelthen udviklet en anden side af hjernen, som der gør, at jeg har klæberhjerne, og min familie synes, det er røvirriterende. Så ja, så det er sådan, den er limet på. Men til gengæld skal man også huske, at jeg lever jo enormt meget af foredrag. Så det er ikke min hovedindtægt. Men hvis jeg ikke har dem her i coach, så synes jeg faktisk kommer til at mangle noget af mig selv. Og når vi så går tilbage til coach, hvordan man coacher, så er det jo enormt vigtigt, at jeg lever sundt, hvis det er noget med kost at gøre. Det er, at jeg er i et godt forhold, og at jeg trives. Fordi at en ulempe som coach er, at hvis man har det skidt et sted, og der kommer en ind med den samme problemstilling, så vil vi gerne lige fikse dem. Men det, vi gør, når vi kommer til det her, det er, at vi kommer til at tale til os selv. Så du vil sige, at hvis jeg kommer med gode råd, så er det noget, jeg selv skal hjem og fikse. Hvis jeg kommer til det, så har jeg lavet sådan en leveregel, og det siger jeg faktisk til mine elever. Hvis jeg siger, at et menneske skal gøre noget, jeg ikke selv gør, så skal jeg integrere det inden for 24 timer, fordi jeg ikke skal tages med bukserne ned. Er det noget, som du selv lærte i forbindelse med din uddannelse som coach? Nej. Det er det ikke, men det er fordi, at jeg kigger jo også nogle gange, hvad kollegaen gør. Og det kan heller ikke, og det gør helt ondt ind i maven, hvis det er en shitstorm. Det har jeg også selv prøvet. Der er ingen, der ønsker at være i en shitstorm, det er den ene ting. Men den anden ting, det er, at den her lærdom, at jeg fandt ud af, at folk, når de kigger på mig, så spejler de sig i mig. Og hvis så de opdager, at jeg egentlig ikke gør det, jeg siger, så går de jo også i forfald, og så bliver det, de har betalt for, intet værd. Altså det er ligesom falske penge, hvis jeg siger noget og gør noget andet. Og det har sådan gået meget og tænkt over, og det er faktisk noget, som bogen har hjulpet mig frem til. Det er, jamen der er en 24-timers regel for mig. Dem, der bliver uddannet med mig, behøver sikkert have den 24-timers regel, men jeg siger bare, at det er et godt råd at have en 24-timers regel. Henriette, det er jo ualmindeligt spændende, men jeg synes, inden vi går videre, for du laver jo, som du også har været en lille smule inde på, rigtig mange forskellige ting, ja. Så kunne jeg godt lige tænke mig at gå lidt tilbage, så ser jeg også finde ud af, hvem er hende her Henriette, hvor er det, hun kommer fra, og hvordan pågår hun så kommet hertil. Og hvis vi går tilbage til din barndom, ud fra hvad du skriver på din hjemmeside, så har du haft en barndom, der har været
lidt hårdere end de fleste måske. Ja, altså jeg er, da jeg blev født, der blev jeg født af en, min mor er psykisk syg, og mine bedsteforældre adopterer mig. Og igennem hele min barndom, der skal jeg faktisk være dybt taknemmelig for, at jeg blev adopteret. Måske har det også bevirket, at jeg har det sind, jeg har i dag. Altså jeg har aldrig fået at vide, at det var synd for mig, at jeg blev adopteret. Jeg skulle være taknemmelig. Så jeg tror, at det har været lidt en gave, men har været en hård barndom. Da jeg så er omkring 13 år, så bliver min far alvorligt syg. Og der sker det, at vi flytter op i en ghetto, der hedder Vangen, op i noget, der hedder Sundby ved Aalborg. Og der lærer jeg virkelig livet. Altså det kan godt være, at jeg havde en barsk mor med mange regler. Jeg kalder hende fru Heiersen i min foredrag, for det kan folk forholde sig til. Og cirka også det samme måde, hun er klædt på, var det dengang. Men det, som der giver mig noget heroppe i Vangen, der jeg egentlig finder ud af, at alle mennesker er jo egentlig lige. Jeg oplever den her indvandring af folk fra en anden kultur, og så oplever jeg også børn, som der egentlig lever ringere end mig selv. Måske var det lidt sundt for mig, hvor forældre drak, og der var også nogle forældre, der solgte sig selv for at tjene penge og deres egen krop. Så det er nok noget af det bedste, der skete for mig, det var at komme ind i den her ghetto. Fordi jeg kom fra det der korrekte hjem, hvor alting var så fint, og det var det jo bare på overfladen, men ind under gulvtæppet var det jo pillerøden. Så jeg oplevede jo også, hvad der sker, når man så skifter fra at bo i det der fattig fine kvarter, som jeg kalder lidt, og det var mest min mor, der havde skabt det, og så man flytter op i den her ghetto, at min lærer faktisk også forandrer mig, især en lærer, en dansk lærer. Hvad alder har du på det tidspunkt? Der er jeg 13 år, og der får jeg virkelig udfordringer i skolen, hvor han går efter mig. Og så er jeg ordblind samtidig. Jeg er rimelig god til de andre fag, men det bliver en voksenmobning. Og jeg har ikke tænkt så meget over det, før jeg sidder her og skriver bogen, at hvor voldsomt det egentlig var. Og så én ting, som det undrer mig, det var jo, at jeg var dårlig til at skrive, og jeg er jo blevet bedre med tiden. Ellers kunne jeg heller ikke skrive en bog. Det var, at der var ikke en eneste lærer, der nogensinde har spurgt mig, hvordan jeg havde det. Ikke én. Og der tænker jeg, at der mangler vi noget fundament, altså her i Danmark, i vores samfund. Det er, at du kan ikke lære, undskyld mit ordsprog, en skid, hvis du er presset, eller du er i krig. Og min barndom, det var som at være i krig. Altså hele tiden, så vidste jeg ikke, hvordan min mor hun var, når jeg satte nøglen i døren. Og når et barn er i krig, så har du ikke evne til, så det eneste, du tænker på, det er, hvordan er mor, når hun kommer hjem. For hun kunne godt være en lille smule vred nogle dage. Det er der, hvor jeg begynder sådan at tænke over, jamen, hvad vil jeg med mit liv at komme ind i ungdomsklubben og bliver formand for det. Så falder det lidt væk, fordi jeg bliver jo teenager, og i mit barndomshjem, der skal man gå i skole, eller så har man læreplads, og jeg bliver uddannet tjener. Og jeg føler lidt det, mine forældre vil, og jeg er rimelig god til at have jobs, og jeg har fået nogle rigtig gode stillinger inden for det her fag. Men da jeg så igen kommer ud for en udfordring med en virksomhed. Jeg kan godt tænke mig at holde dig lidt tilbage her en gang, og så må du gerne fortælle det bagefter, fordi jeg vil gerne lige have seerne med her også. Fordi at du er inde på det her, der er et problem i vores samfund, når den her slags ting kan ske. Punkt 1 er, at en voksen lærer kan mobbe et barn. Altså det er absolut ikke acceptabelt. Men et andet problem er vel også, at når din mor er psykisk syg, hvorfor er der ikke nogen offentlige instanser, der går eller skrider ind her og siger, okay, kan hun overhovedet tage sig af lille Henriette, eller burde Henriette så være et andet sted, i stedet for, så hun så sin mor lidt sjældnere? Altså, jeg så faktisk ikke min biologiske mor i perioder på det tidspunkt, men det var min mormor, som der var meget kontrollerende, som jeg boede ved, og jeg blev adopteret af, da jeg var 2 år gammel. Og den kontrol, hvis du hele tiden er i kontrol som barn, altså du hele tiden bliver overvåget som barn, så bliver du også især barn. Altså, du bliver anderledes. Måske har din mor været udsat for den samme kontrol, da hun var barn så? Jeg tror faktisk, at min biologisk mor er en af de ting, der har gjort, at hun har fået den diagnose i dag. Det er bestemt en opvækst fra min mormor. Jeg vil aldrig være vred på min mor, fordi hun gav mig videre til min mormor, fordi at hun havde ikke andre muligheder. Det tror jeg sådan, jeg vil sige det. Jeg har stor respekt for, at hun gjorde det, fordi hvis jeg havde boet der, så tror jeg faktisk, det havde været værre.
Så der er stadigvæk en taknemmelighed, det hun har gjort, og jeg har virkelig lært, hvor farligt det er, når vi voksne kontrollerer vores børn så meget, at det hæmmer barnet for udvikling. Og jeg skal lige have seerne med, og jeg skal også lige 100% selv være med her. Så da du flytter i den her ghetto, hvis jeg må bruge det udtryk, så er det altså ikke din biologiske mor, vi snakker om, så er det altså din mormor, vi snakker om. Godt, så, og så det er altså ikke på grund af psykisk syge, men det altså en af en kontrol, så kan det offentlige jo ikke gøre det store. Nej, det kan de ikke, og de kan jo se, der er mistrivelse. Det tror jeg, vi fleste... Jeg kan føle, når folk har mistrivelse. Den lærer, der mobbede, der burde jo have kunne se det, og så have gjort noget i stedet for mobbe. Og det sjove er det, det var jo, at den lærer, som mobbede mig, var selv skolepsykolog. Sådan jo. Der er gået et eller andet galt i uddannelsen her. Der var gået noget galt. Jeg tror, han havde en idé om, og det er jo det der med model af verden, som vi også i coachverden skal passe på med. Jeg tror, han havde en idé om, at jeg var adopteret af mine bedsteforældre, og jeg var røvforkælet, fordi der var ikke noget tøj, der var forkert, og jeg blev kørt i skole hver dag. Der var bare ingen, der spurgte mig om, hvorfor jeg blev kørt, og hvorfor jeg blev hentet. Så det var for ham, der var det forkælelse at blive kørt i skole, og man ikke cyklede selv. Men det var jo en anden bagtanke med det her. Så det er jo det, der gør det spændende, det er jo, at når vi begynder at danne billeder om andre mennesker, og vi ikke spørger dem, hvordan har du det? Og det er jo det, jeg lever af, det er at spørge sig, jamen, hvordan har du det egentlig? Sådan helt inde. Jamen, så er det jo, tingene kommer frem, og sjældent det, vi tror, der er problemet, er problemet. Altså, jeg har ikke coachet en endnu, der er kommet med en ting og sagt, det er det her, der er galt. Og sjældent har været det, så har det været sekundært, det er noget helt andet, der fylder. Men vi gør det til at fylde, fordi det, der fylder rigtig meget, det har vi ikke lyst til at røre ved. Altså det er der, hvor det gør naller. Så når man arbejder med coach-delen, så skal man virkelig blive boende over i sig selv. Og kun lytte og lytte og stille de rigtige spørgsmål. Og være mega nysgerrig. Og for lige at vende tilbage her til din skoletid og den tid, hvor du ikke havde det specielt godt. Hvordan påvirkede det dig? Var det på det tidspunkt, du begyndte at spise ekstra meget sukker og søde ting? Eller var det noget, der kom senere hen? Altså jeg er opvokset med citronmånen selvfølgelig, fordi det var sådan en tradition, vi fik om eftermiddagen, så jeg havde nok fået lidt der sukker. Men det sker faktisk, at jeg mister så min morfar, da jeg er 19 år gammel, og han er sådan set den eneste trygge base, jeg har. Jeg havde en meget tålmodig morfar, som blev min far jo ved adoptionen. Og da jeg mister ham, der mister jeg simpelthen mit fundament. Altså alt, så der går det virkelig stærkt. Jeg tager også ud og sejler, og jeg drikker også lidt for meget vodka i den der periode. Så der rammer jeg faktisk bunden. Altså jeg kan slet ikke finde fodfæste, fordi han var det ene sted, jeg kunne komme hen, hvis der var noget galt. Det han har givet mig med, det var, at han altid sagde til mig, i morgen bliver dagen bedre. Og det skulle bogen faktisk hedde først, men så laver jeg den om. Fordi han har jo en pointe i, at i morgen bliver det jo bedre, hvis vi tror på det. Og 90% af vores mørke tanker kommer jo ikke til at ske. Altså, så der er 10%, der kommer til at ske. Og det er nok det, vi skal have lidt mere med. Det er, at når vi frygter noget, så er sandsynligheden jo lille. Og vi kan have mange søvnløse nætter. Det kender de fleste nok. Ja. Alt til, hvor vi bekymrer os. Og som noget, som du har fuldstændig ret i, sandsynligvis ikke sker. Og sker det alligevel, ja, så finder man jo som regel også en fornuftig løsning på det. Lige præcis. Lige præcis. Henriette, jeg vil gerne sige, at vi kan ikke nå mere i det her program, men jeg vil invitere dig ind i et program til, hvis det er okay med dig. Det vil jeg gerne. Ja. Så skal vi ikke aftale, at vi taler videre her i næste uge, og prøve at finde tilbage til, hvor vi slutter nu? Det er bare en aftale. Tak. Det kan vi godt. Tak. Og dermed er nået frem til vejs ende af Welcome to My World i denne her uge. Vi kan desværre ikke nå mere. Men som I lige hørte, så kigger Henriette forbi igen i næste uge. Så jeg håber, at I vender tilbage og kigger med. Tak fordi I så det her program. Welcome to my world. Won't you come on in?